sjovt, ikke? Ja. Sjovt at bevæge sig. Og kunne få lov til at danse til musik også. Og hvad for et nummer er det for at ringe til jer? Og hvis vi kommer igen, så kommer vi også. Vi skal lege med bamser. Vi skal danse med vimpler. Vi skal fægte med svær. Og I skal lære tiertrænings kampregler, så I kan passe godt på hinanden, når I leger på legepladsen og derhjemme. Jeg hedder Lise Steffensen og er idrætspædagog og har udviklet bevægelsesmetoden tiertræning. Rundt. Ja! Og til tiertræning legekoncerter sætter vi musik og bevægelse sammen, så børn og voksne de kommer og leger og lærer en masse sjov lege, samtidig med at de hører god levende musik spillet for dem. Og så kan de gå hjem og lege videre bagefter. Og vi tramper og tramper afsted, for vi er elefanter. Og vi laver en lille elefant-yoga, yeah! Alle kan være med i alle aldre og størrelser og sådan noget. Men jeg synes, det er sjovt, og jeg synes, det er sjovt, at man får rørt sig sammen, og man får lavet noget sammen. Og det kommer bare helt naturligt. Og så løber man sådan her, og så skal makker fange bamsen. Spørg din makker, om hun er klar. Og fang den bamse, hvis du kan. Ja! Yeah! Når han har rørt bamsen, skal du give ham den. Fang den bamse! Uh-oh! Det er rigtig godt, fordi de motion. Man får bevæget sin krop, ikke? Og så man mærker, hvordan det er. Når vi kommer hjem, så fortsætter vi. Så får vi lidt at lave, ikke? Kan du fange den? Du skal se, om du... Ja, haps! Tiertræning handler også om at få børn og voksne til at lege sammen. Fordi rigtig meget idræt, det dyrker vi hver for sig. Børnene går til svømning, og de voksne går i fitnesscenter. Men tiertræning er noget, man kan lave sammen. En lille hoppeleje. En lille hoppeloppeloppeloppeleje. Det er bare en fundamentalt en helt anden fornemmelse at have nogle musikere, der spiller for en, så man kan se, at det er noget, der sker her og nu, og ikke bare noget, der er på sådan et andet bånd. I må hoppe, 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 I må hoppe. Og alle frøerne, de klapper af dem. Kom frøer, vi klapper. Se nogle dejlige gedekide, vi har her i Bispebjerg. Man leger derhjemme og sådan, så er det ikke det samme, fordi her der er der også musik og andre børn, og der er meget mere indlevelse. Kan du ramme mit svær, Pippi? Oh, nej, der kommer Pippi! Hun kommer efter mig! Oh, det er vel ikke verdens stærkeste pige, der kommer der? Hun er ulydig! Hold fast, Pippi! Tror du, du kan ramme mig på ryggen? Ja. Så det var sjovt at kaste med bamserne, og det var sjovt at hoppe lidt fra hula-hop-ring til hula-hop-ring. Og alle de leger, det var bare mega sjovt. Kom an, yeah. Hvis du kan, så kom an.